Inden klokken. Ja. Og kommer ned i en skål og kommer ned. Færdig, Marie. Altså, det er bare Ja, I må prøve det. Jeg bliver bare mega beskidt af det her. Og vi kunne godt have lidt mere på mandag, ikke? Jeg fik desværre ikke banket den godt nok, så der kommer nogle. Ej, jeg hader fortrædet. Nej! Prøv lige at smage det der. Det der er mega varmt. Der var sådan lige nogle... Se, Linje, gjorde du ikke engang hårdt? Det var godt, du. Små. Ja, også det. Nu regner det. Har jeg lavet 3? Vi har lavet 4. Hvis du bare ligger dem her på